Hvor er det ude? Ja, nej, det er ude ved Borgsen. Jeg kører det herude. Så jeg ser nu. Ja. Ja. Tak. Hallo. Tak. Vagt. Kom. Det er jo et smukt ved at lave sådan en navngivning i, og desværre har jeg ikke noget champagne med. Det må man ikke bruge inde. Staten skal jo spare, så vi må nøjes med at gøre det på en anden men I er jo allerede bekendt med selve navnet, og jeres skib herovre har fået navnet Fagnet, og man kan jo godt sige, at det er et navn med historie. Vi skriver i hvert fald navnet på en illegal avis, der blev produceret 2 steder i Jylland, nemlig i Skive og nede i Sydlige. Et oplag på 11.000 eksemplarer. Det er et navn, der jo blev fundet ved konkurrencen, der blev udskrevet i Sydlige. Og jeg synes selv, det er et erhvervligt navn for et hjemmeværnsfartøj, og et navn, der refererer til nogle af de mennesker, som startede hjemmeværnet op i sin tid. Så derfor er det dejligt, at vi kan forbyde dette navn. Navnet det er jo blevet godkendt og bevilget af majestæten, og så det er jo altså ikke noget, man bare lige får sådan et navn. Det var lidt af et større arbejde at finde et navn, som ikke kolliderer med andre af statens skibe. Så derfor blev det godkendt, og de andre 20'er-klasser, som I jo sikkert er bekendt, har jo også fået navne efter modstandsbevægelsen. Så derfor vil jeg godt have lov til at se ekspeditionslederne foran, og vi kan så formelt overdrage til dette navneskilt, og jeg håber, at I må sætte det op ved passende lejligheder. Jeg vil ikke undlade at sige, at det er jo en dyr sag, så medmindre der ikke er nogen ombord, så må der altså ikke hænge og farve, for det er uden tvivl noget, som nogen kunne tænke sig at få som souvenir. Så hermed dette navn, og endelig det officielle dokument på navneskiltet. Jeg vil så bede besætningerne på tinden og gæsterne om at fællesskab med mig at udbringe et trefoldigt leve for Fagnen, og held og lykke på skibet med navnet fremover. Fagnen, den ikke leve! Hurra! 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 Tak. Ja. Ja, jeg vil selv undvære, at bladet er sat på nummer 20, og jeg synes alle sammen, at kunne lide at se det liv. Godt. Vi træder af, og jeg synes, vi skal lige at se, hvordan det synes, og det hænger på ben. Ja. Hej! Op!
Vestertorv. Og en motor har en rytme, som kan rive sindet med. Når en lunker utålmodig på de ord, vi er afsted. Vi må frem af stadig frem, men når vi engang er i skridt. Er du med? Er du med? Ikke broer, ikke veje, har jo skabt det danske land. Det er skabt af vores skibe, som har knyttet strand til strand. Hvor konger samlet riget, ved at sejle havet tyndt. Og hvor dronning sejler stadig, som de gamle har begyndt. Dannebro, Dannebro, sejler stadig med det smukke hvide skov. Andre her, andre der, for at vise vi er danske en og hver. Vores kongeslægt har sejlet lige fra kommende gamle syd, har holdt sammen på det hele ved at sejle lige og dit. Lad os hylde vores konge ud for trofasthed og flid, tro og flid, tro og flid. Vore hjerter har to kamre, et for drøm og fædreland. På det andet står der damer, for vi gør jo hvad vi kan. Skønt de tider nok er borte, med skat i hver en hav, så er mange tatoveret med en elsket piges navn. Pigenavn, pigefavn, vi vil gerne stille alle piger savn. Pigekind, havesvind, et og lille toner til en sømandssind. Skønt det gælder for de fleste, at de holder os til en. Rummer hun dem alle i sig, hun er en med sikke en. Lad os hylde vores kvinde, for hun er en ædelsten. Hun er en ædelsten.
lige fra Helnes til Føns. Det dufter af hår omkring dig, hvor end jeg er, så bring mig, før jeg skal dø til denne ø og den dejlige Assens by. Hvide sejl og bindingsværk, salvand og ølskål.